Enheden til det transparente display viser et billede i førende synsfelt i en visuel afstand på 2 meter. Så uden at tage øjnene fra vejen, kan føreren få adgang til kørsels- og navigationsoplysninger. For eksempel den øjeblikkelige hastighed, navigationssystemet, advarsel om for høj hastighed og funktioner til kørehjælp. Den sammenfoldelige skærm der viser køreoplysninger i højreoplyste farver, aktiveres, når motoren starter, og trækkes tilbage, når motoren slukkes. Det er ergonomisk enkelt og intuitivt og bruger kun symboler og piktogrammer. Højden på oplysningerne på displayet kan justeres fra multifunktionsskærmen.